Nu er jeg ved at have 3 masker tilbage på min pind med udtagninger. Og så kommer jeg igen til sådan en maske her med omslag. Så der laver vi dobbeltudtagningen en gang til. Og der går vi igen ret ind i masken, strikker en ret, lader masken blive på venstre pind, slår om, højre pind, går ind i masken igen, strikker en ret, og så flytter vi den over på højre pind. Og så har vi igen 1, 2, 3 masker, som vi har taget ud her på højre pind. Så strikker vi 2 ret. Og så er vi færdige med den første udtagningspind. Når jeg har strikket hele pinden, og jeg har min udtagning her, så strikker vi bare videre i mønster. Så vi tager den første kantmaske her. Strikker en ret. Og så kommer jeg til de masker, som er en del af udtagningen. Og dem tager jeg bare med i mønstret, som jeg plejer. Så det er først en vrang, en ret og en vrang mere. Og så fortsætter jeg bare, ligesom vi plejer. Nu har jeg lavet alle mine pinde med udtagninger her, og man begynder at kunne se den her runding, som en balaklava den får. Så nu er det faktisk tid til, at arbejdet skal samles, så vi i stedet for at strikke frem og tilbage, begynder at strikke rundt. Og måden vi gør det på, det er ved at slå masker op i slutningen af den sidste pind her. Og det gør man simpelthen bare på helt normal vis. Jeg holder garnet ligesom ved en normal opslagning. Og så slår jeg bare helt normalt masker op her. Og det er fordi, vi kommer til at lave en ribkant hele vejen rundt langs den her åbning til ansigtet. Så derfor så behøver vi ikke lave den italienske opslagning, som vi lavede tidligere. I stedet for så laver jeg bare en helt normal opslagning, hvor jeg så senere kan samle masker op fra. Nu har jeg slået alle maskerne op på min pind. Og så er jeg klar til at skal strikke rundt. Og det gør jeg ligesom tidligere ved at lave et magic loop. Sådan der. Inden jeg går i gang, så sørger jeg lige for, at det hele her, det vender rigtigt. Og nu skal vi til at strikke vores mønster rundt, kun fra retsiden her, i stedet for at strikke frem og tilbage. Så derfor gør vi det lidt anderledes. Den første maske her, det er sådan en ret maske. Det er alle de ret masker, der ligger i linjen ned her, kan vi se. Så her skal jeg først slå garnet om min højre pind, og så tager jeg den første maske løs vrang af. Det er lige med at holde godt fast i de masker, du lige har slået op på den pind her, for de kommer nemt til at dreje sig. Så det er lige med at huske, at du har lavet det omslag her, det skal ligge sådan her på pinden. Den næste maske, det er den, hvor hver anden her på retsiden lidt ligner en vrangmaske. Der strikker du faktisk bare en helt almindelig vrang. Sådan der, hvor vi det lige drejet. Så en retmaske, der slår vi om højre pind og tager af som en vrang. Den næste maske, helt almindelig vrangmaske. Slå om, tag af, og en vrangmaske. Og sådan gør du hele din første runde rundt, indtil du kommer til de masker, som du lige slog op før. Der kan man se, at hver anden maske, ligesom når vi strikker frem og tilbage, kommer til at ligge med det her omslag tæt på sig. Nu er jeg kommet til de masker, vi slog op på sidste pind.
Og dem må jeg faktisk godt bare strikke helt almindeligt ret henover her den første omgang, for lige sådan at få lidt mere samling på det. Og fordi det kommer til at være nogle masker, som vi kommer til at samle op ved, så man kommer ikke til at kunne se den her ene pind med ret. Det kan være lidt svært lige at få godt fat i de her retmasker, så det er noget med lige at holde tungen lige i munden og tage det stille og roligt. Så skal de nok hoppe over på pinden. Og så skal jeg huske, at når jeg har den sidste maske her, det kan godt være, at du bliver nødt til at dreje den, som jeg snakkede om lige før, for at det lige sidder rigtigt sammen med omslaget. Så skal vi også have sat en omgangsmarkør lige efter alle de masker, vi har slået op. Det kan være lidt nemmere at sætte den, når man lige har fået samling på det hele. Og man kan se, det var der, den sidste maske, vi slår op, så skal man køre den være her. Men det er lidt smag og behag, hvornår man synes, det er nemt lige at sætte den på. Og ellers så kører vi bare en ret hen til maskemarkøren. Nu er jeg ved at være hen ved min maskemarkør. Og det betyder, at jeg er kommet til anden pind i mit mønster. Det starter her efter markøren. Og ligesom da vi strikkede frem og tilbage, så skal alle masker strikkes ret. Og det vil sige, alle masker med et omslag, ligesom den første her, de skal strikkes sammen. Så der går jeg ind både i retmasken og omslaget, strikker sammen og over på højre pind. Og den næste maske strikkes ret. Og de næste to masker, eller masker med omslag, strikkes sammen. Og sådan fortsætter du hele runden. Også hen over de nye opslåede masker, som vi har strikket ret henover, indtil du rammer maskemarkøren igen. Så får vi det samme mønster, som når vi strikker frem og tilbage.